det første Interreg-projekt, som havn var med i, var dyrebordsprojektet. Og det har haft en helt afgørende betydning for Vordingborg Havn, i og med, at vi kunne undersøge, hvordan vi kunne bygge havn bæredygtigt. Og de penge, vi fik dengang, har vi brugt til netop til at undersøge det. Og den dag i dag bruger vi principperne fra den projekt. Så det har været meget vigtigt. Jamen, for vores egen havn har det betydet, at vi bygger på en bæredygtig måde, og der har vi gjort i alle vores fire byggeprojekter, hvor vi genanvender industrielle restprodukter i vores byggeprojekter, og det gør vi den dag i dag. Men vi har også delt vores viden i et andet Interreg-projekt til for eksempel de polske havne, så jeg skulle bruge den viden. Så den har været helt afgørende for vores havn, men også for andre havne. Det har også en stor betydning, hvor vi får en international udsyn. Både mig som leder, men også vores medarbejdere, der var med i de her projekter. Og i og med, at vi arbejder sammen med aktører i andre lande, får vi også gode idéer til andre ting, som vi ikke vidste noget om. Så både for at dele vores viden, for vores personale, men ikke mindst også for at få gode idéer til egen virksomhed.